færdige. Vi skal spise. Du skal da fucking ikke bestemme, mand. Spis mig og passe mig. Den ikke dør i huren hen. Ej. Hen og far. Morgenmaden står på bordet. Han kører... så de fucking døde. Jeg kører på arbejde nu. Vi ses. Du er alene hjemme. Nøglen ligger ude på døren. Ja. Så ræger vi lige seng. Færdig. Ja. Vand i tidskalder. Hvor var det? Det var min bombe. Bumme lum. Er det Mortens bær? Hvad fanden lavede det her? Undskyld, Dottie. Jeg glemte det hos det sidste, så ræger jeg... Det gjorde det så! Au! Jeg troede, det var Morten til rogerien. Jeg har desværre ekstra liggende. Og så din kæft, Rita! Ej, fy for helvede, hans urin. Fy for sæt. Ja, jeg smutter hjem igen. Ja, det var sgu også en god idé. Hej, morgenhænder. I dag, der skal jeg fortælle dig min morgenrutine. Så har jeg lige set mig, hvordan jeg går hver morgen, når min far han fucking vækker mig. Det er ikke den i hånden. Men jeg tager en kone herfra. Når der er stadig lidt smut på hende, så løber jeg bare den stå til moden. Og så skal jeg bare se, at jeg lige har fået en ny chihuahua. Hvad synes I om ham? Er han nuttet? Det kan kameramanden sige. Er han nuttet? Ja, nej. Hun så det for kæft i foden! Heldigvis må jeg ikke katten af min legetøj. Ja, det er nægte hun. Nå, men når jeg har spist morgenmad, og så finder jeg bare al min energidrik rundt omkring. Nå ja, nu kan jeg huske det. Jeg lagde den ned i min bikini i går. Kan du ikke lige gå derover og kigge, så jeg lige kan gå derover og kigge? Jo. Jeg tror ikke, du skal dukke derned igen. Du skal nok ikke bøje dig ned og kigge ind i væggen. Ja, jeg sagde, du ikke skulle. Du skal nok ikke bøje dig ned. Hey, vent lige. Hvorfor er det så godt, når du vil skal nok, du skal nok ikke gøre. Du skal nok ikke bøje dig ned. Ej, ups. Men, Nå, her var den. Men du skal bare sådan vide. Fucking meget hurtig. Og jeg så måtte sådan, og så... Jeg er nødt til at fortælle jer. Jeg lige slår med min kæreste. Jeg fandt en ny i går. Han kommer for spis senere. Altså, han er lige i gang med skruen og bitches. Det sagde han. Han er med til min spandfine. Men skal jeg også lige fortælle jer noget? Altså... Ej, ved I hvad? Min søster derinde. Hvad? Dirty, hvad med du lige gå ned i kælderen? Nå. Nej. Ja, Dirty, jeg kan se, at du kom tilbage. Ja, jeg ledte efter min mor, men hun ligger nede i fryseren. Altså min far spidte. Ja, gang nu. Til sagen. Ja, vi ses rundt henne, og nu vil jeg gerne lige fortælle jer. Husk at reklamere for, ja. Husk at gå ind på. Ja, husk at gå ind på min ven, som jeg vil lave video med. Og jeg Eddie Knudsen. Og så, I skal bare sådan ned, han er fucking god. Og så skal jeg også bare sådan vide, at vi er drenge, så jeg ikke tror, at vi laver grin med piger. Men vi vil prøve at spille drenge. Husk nu, Red Bull.
I skal være 11 år gamle. Husk nu at smide et lille like, eller skriv noget ned i kommentar, eller noget andet. Men vi ses. Hej.